Hej, og velkommen til dag. I dag er det sådan en video, hvor det er, vi bare sidder og keder os og alt muligt med de her to, med de her tre skønne nogen. Og jeg har fået nyt skin igen, men det er ikke sådan grimt. Så ja, nu begynder vi bare. Så er vi tilbage, og så så begynder vi bare. Lukas? Ikke noget. Kæderne, what the fuck? Ja. Yeah. What the fuck? Hvad? Team, jeg må ikke være med. Hvad er de laver? Hvad hedder den der? Nej. Jeg kunne ikke lige høre, hvad du ønskede dig. Hvorfor må jeg egentlig ikke sige noget? Jamen, du må godt sige noget, det er bare fordi... Han er Luke Skywalker, han er ikke fattet. Jamen, det er fordi ham der er knivet på, fordi han... Det er også så fucking... Så er han da, han er stoppet, han er jo ikke stoppet. Fuck ham der. Hvad skal vi så lave? Dit mand? Åh, oh, jeg ved jo godt, hvad vi kan. Prøv at se her. Kig. Ej, hallo, jeg laver noget beautiful, jeg laver noget beautiful. Hallo, I må ikke kigge på det her, I må ikke kigge på det. Gå. Gå, gå. Hvis I ikke går nu, så demoter jeg. Ingen. Okay, og så
Prøv, kan I godt se, hvad det ligner? Med Lukas' nej, med Bastians hoved om på. Det er en Bastian lort. Hallo, William, William, kig lige til mig. Nej! Nå, prøv lige stop det der. Ja. Er jeg klar? Hallo, er vi igen om den her, den er mega beautiful. Prøv lige, der kan ikke være noget, der er pænere. Men folkens, jeg tror bare, det var det for i dag. Nu har vi nok hygget os mere. Nu griner vi ikke så meget mere. Så det er ikke så sjovt. Nej, hold da, jeg glemte Semin. Hvad skal jeg se? Men se folkens. Og jeg skal nok lave et nyt banner til. Og det bliver måske ikke lige med en ko. Så. Nej, du kører ikke. William, så ses. Man.